Overalt i Danmark er der gang i byggeriet. Både med nybyg og renovering af eksisterende bygninger. Det sker med et stadig større fokus på, at bygningerne skal være bæredygtige. Og ved at isolere med ROCKWOOL stenuldsisolering, kan man både sikre et lavt energiforbrug og en høj brandsikkerhed. Opførelsen af de mange nye bygninger og energirenovering af eksisterende bygninger genererer samtidig en del byggeaffald. Faktisk står bygge- og anlægsbranchen for ca. 40% af Danmarks affald. Men det, der er affald for nogen, er en ressource for ROCKWOOL. Brugt stenuld og restprodukter fra andre industrier indgår nemlig i produktionen af stenuldsisolering. I 25 år har ROCKWOOL tilbudt sine kunder en returordning, så de kan returnere fraskær og brugt isolering til genanvendelse. ROCKWOOL samarbejder med specialister i behandling og genanvendelse af bygge- og anlægsaffald. De indsamler mange typer materialer, herunder brugt stenuld, som de filtrerer og nedgranulerer i store kværne. Når den brugte stenuld har fået den rette konsistens og kvalitet, bliver den sendt til de danske ROCKWOOL-fabrikker. På fabrikkerne i Vamdrup og Doense genanvender de årligt mere end 12.000 tons brugt stenuld, som de sammen med restprodukter fra andre industrier omdanner til nye isoleringsprodukter. Vi modtager dagligt genanvendte materialer, som vi nyttiggør i fremstilling af nye produkter. Og for at kæle op til den kvalitetsisolering, som vi er kendt for, der stiller vi høje krav til de materialer, vi får ind. Det kunne for eksempel være i forhold til fugt og størrelsen på de sten, vi modtager. Genanvendte materialer udgør 30% af ROCKWOOLs færdige produkter. Materialerne bliver blandet med sten, som naturen frembringer i rigelige mængder. Herefter bliver de smeltet ved høje temperaturer i fabriksanlæggenes store ovne. Materialerne kommer ind i toppen af ovnen og kommer ind som smeltestrålen, vi ser bag mig her. Og i løbet af den her proces har det blevet opvarmet til omkring 2000 grader. Og de høje temperaturer inde i smelteovnen gør det muligt at gøre stenuld ubrændbar, og gør det samtidig muligt at genanvende mange forskellige restprodukter fra andre industrier. Ovnene bliver opvarmet ved hjælp af CO2-neutral biogas, der kommer fra husdyrgødning og organisk affald. Ovnene bliver samtidig nedkølet af regnvand. Vi bruger vand til at nedkøle vores anlæg, og også her har vi selvfølgelig fokus på genanvendelse. For at mindske forbruget af grundvand, der opsamler vi store mængder regnvand i de bassiner her. Det afhænger selvfølgelig af, hvor meget det regner, men i 2020 der opsamler vi 40.000 kubikmeter. Det opvarmede regnvand fra anlæggene bliver udnyttet til fjernvarme. Når vandet køler ovnene, så bliver det varmet op. Og gennem de vækster, vi ser bag mig her, der bliver det til fjernvarme. Det sender vi ud i ledningsnettet til de lokale varmeværker i byerne omkring ROCKWOOL-fabrikkerne. På den måde bidrager fjernvarme til at opvarme 1300 lokale boliger i Danmark. For ovnene bliver smeltemassen af sten og genanvendte materialer omdannet til stenuld og bearbejdet til nye isoleringsprodukter. Vi tilpasser produkterne løbende gennem hele produktionen. Og alt spild og også det fraskær, vi ser bag mig her, det bliver genanvendt. Det vil faktisk sige, at 100% af alt spild og fraskær, det bliver til nye isoleringsprodukter. Undervejs bliver produkterne testet for at sikre, at dimensioner og kvalitet lever op til både interne og eksterne krav. Det er bemærkelsesværdigt ved stenuld er, at den ikke taber kvalitet, til trods for de store mængder genanvendte materialer, vi har herinde. Ulden har præcis de samme kvaliteter i forhold til f.eks. brandsikkerhed og styrke. Og det betyder, at vi praktisk talt kan genanvende ulden på ubestemt tid. Når ulden er pakket, bliver den kørt til byggepladser i Norden. For en gang i fremtiden at returnere til fabrikkerne og blive omdannet til nye isoleringsprodukter.